Hej, jeg hedder Bjørn, og jeg vil snakke lidt om det tredje øje i dag. Hvad det er, og hvordan vi kan bruge det, og ikke mindst, hvordan vi kan træne det på en, spørg mig, meget spændende, meget interessant, meget oplevelsesrig måde. Og det er sådan det, jeg gerne vil give jer med på vejen af i dag. Lige kort om det tredje øje, så er det jo et af vores 7 hovedchakra, som jeg ved mange af jer kender. Og vores chakra er jo de her energifelter i os, som vi sender energier ud igennem, sender kærlighed ud igennem osv., sanser med, opfanger energier med, opfanger følelser med osv. Det er ikke så vigtigt lige nu i den her sammenhæng, men jeg vil bare lige forklare lidt om, hvor det tredje øje sidder og hvad det er. Og iblandt de her 7 hovedchakra, så har vi så det tredje øje, der sidder her i panden, som jeg ved mange af jer ved. Og det tredje øje, det har vi for at kunne opleve og se det ikke fysiske i den her verden. Som følelser, energier. Når vi visualiserer, er det vi bruger, altså vores tredje øje. Når vi mediterer osv. Hvis vi oplever farver, eller hvis vi går ind i en verden, når vi mediterer osv. Så er det det tredje øje, vi oplever det med, vi ser det med. Også når vi ser ånder afdøde, hvis der er nogen af jer, der gør det på et eller andet plan, så er det det tredje øje, vi ser det med. Og lige kort om de her sanser, som vi ser og oplever det med. Det er noget, jeg vil gå meget mere i dybden med i en senere blog, men jeg vil lige have noget af det med her. For vi har jo de 5 fysiske sanser, som vi alle sammen kender, som vi bruger til at opleve den fysiske verden med. Og på samme måde, så har vi de 5 sanser på et ikke-fysisk plan. På et eller andet niveau. Det har vi alle sammen. Og det er dem, vi bruger til at opleve den ikke-fysiske verden, som er lige så virkelig, som den fysiske verden er. Og i de 5 ikke-fysiske sanser, der har vi så blandt andet vores tredje øje. Vores ikke-fysiske øje, som vi bruger til at se alt det ikke-fysiske med. Som når vi mediterer, ser afdøde, ser farver på et spirituelt plan, på et energimæssigt plan. Og det kan man gå ind og træne, ligesom man kan træne alt andet. Og det kan være en rigtig god idé, for det gør jo, at det bliver lidt mere tydeligt, det vi ser i den ikke-fysiske verden. Hvilket gør det lidt mere håndgribeligt. Fordi vi har jo en tendens til at synes, at det ikke-fysiske ikke er lige så tydeligt som det fysiske. Og det er det jo heller ikke, hvis vi vurderer det ud fra det fysiske. Men det er jo lige så virkeligt. Og i og med, at det er sådan lidt svært at se og fornemme osv., så bliver det meget hurtigt sådan lidt uhåndgribeligt for os at forstå. Derfor så kan det være en rigtig god idé at gå ind og træne de her sanser, for eksempel i den her sammenhæng, det tredje øje. Og nu mere man træner det, nu tydeligere vil man opleve de her ting på den ikke-fysiske del. Man vil se det tydeligere, mærke det tydeligere osv. Og også her, så er det vigtigt lige at lægge vægt på, at når vi træner en sans, så træner vi faktisk også de andre. For når vi går ind og arbejder med os selv, så er det hele vores frekvens, vi går ind og arbejder med, der stiger. Og så bliver de andre også mere brugbare. Men det tredje øje, det sidder her, og er et af vores 7 hovedchakra, som mange af jer er bekendt med. Og det er det, som sagt, det vi bruger til at se det ikke-fysiske med. Og det kan vi træne, så det bliver mere tydeligt for os, så det bliver mere håndgribeligt for os, det bliver mere virkeligt på en eller anden måde. For vores overbevisning, for vores fysiske også, bliver det mere virkeligt. Og det kan man gøre på rigtig mange måder. En af måderne er selvfølgelig bare, at man går og visualiserer ting. En lille grøn pyramide på bordet, eller et æble i hånden, eller en boble omkring et vejskilt, eller noget energi, der rammer et træ, eller hvad det kan være. Jeg har selv haft det meget med at trække noget hvidt lys ned, opfra, og lade det komme filme op, og så skyde det ud igennem det tredje øje. Og så se det bande rundt i stuen, eller se det bande ned ad vejen, ramme skiltene og så videre. Måske endda
springe i luften som et fyrværkeri og så videre. Og når mere man arbejder med de energier, jo tydeligere bliver det også. Og når først vi kan gå ind og se de her energier sådan ret tydeligt, så sætter det altså noget krydderi på verden, på livet, fordi at så har vi lige pludselig en masse ting, vi kan se på det ikke-fysiske plan, som altså er virkelig, virkelig flotte og også brugbare. Og mange der vil sige, jamen det er jo bare noget, vi forestiller os. Og ja, det er det også. Det er bare noget, vi forestiller os. Lige indtil vi går ind og siger, at det er der, altså bygger det med vores bevidsthed. Når vi bygger det med vores bevidsthed og siger, at det er der, så er det der. Og så er det ikke længere noget, vi forestiller os. Så er det lige så virkeligt som alt det andet fysiske, vi har omkring os. Det er bare på et ikke-fysisk plan. Og så er det altså, at vi kan begynde at bygge værktøjer med de her energier. Men det skal jeg nok komme meget mere ind på i senere blogs. Lige nu handler det bare om, hvordan du kan træne dit tredje øje, og gøre det mere brugbart, gøre det mere visuelt, gør det hele mere tydeligt. Og det kan du blandt andet gøre ved at gå og lege med de her energier, bruge din fantasi til at skyde noget energi afsted i en eller anden farve osv. Der er ikke rigtig nogen grænser, og det er en rigtig god måde at gøre det på. Men jeg vil give dig et værktøj i dag, hvor du altså virkelig kan komme ind og skrue op for dit tredje øje, og virkelig kan gå ind og træne dit tredje øje, så det altså virkelig bliver skarpt for dig at opleve det ikke fysiske. Det bliver meget tydeligt. Og det synes jeg er en helt fantastisk måde at gøre det på, det som jeg vil sætte jer ind i her lige om lidt. Og det kan godt for nogle af jer være lidt grænseoverskridende, og være lidt, hvad skal man sige, lidt chokerende for nogle af jer. Det var det også lidt for mig, dengang jeg lærte det. Men der er ikke noget at være bange for, og det er egentlig bare en ret fantastisk måde at træne sit tredje øje på. Og også en meget spændende, interessant, meget oplevelsesrig måde. Men det man gør, det er at man, jeg bliver lige nødt til at sige, I kender det alle sammen. Når I sidder nede og slapper af og stener, sidder på toilettet eller et eller andet, så kigger på fliserne på gulvet og så stener. Og så oplever I, at det hele begynder at tvære sammen. Sådan flyde sammen i farverne. De der striber mellem fliserne, de begynder at forsvinde. Og der har vi en tendens til at tænke, at det er vores øjne, der bliver trætte. Det er bare os, der er så trætte, så vores fysiske øjne slår fra. Og det er også en halv sandhed. Men det der faktisk sker, når vi gør det der, med at stene, og det hele det fader sammen, flyder sammen, det er, at vi åbner en tidslomme. Og tid er jo noget fysisk. Men når vi går ind og kigger igennem tiden med det ikke fysiske øje, så kan vi altså åbne op i tiden og kigge igennem tiden. Og hvad mener jeg så med det? Jamen, jeg mener, at vi simpelthen åbner op i tiden, laver et hul i tiden og kigger igennem tiden. Og det kan vi altså bruge til at træne vores tredje øje. Hvis du stiller dig foran en god ven, en du holder af, og sidder helt stille og kigger på vedkommende, og begynder at stene, som vi kalder det. Også hvis du sidder og kigger dig selv i spejlet, kan du også gøre det. Det kan måske endda være nemmere for nogle af jer. Sidder og kigger på jer selv i spejlet, eller jeres ven, veninde, og sidder og stener på dem. Så vil I opleve, at også her, så begynder farverne at fade ud, og det her ansigt, I kigger på, det begynder også at fade helt ud. Så der er bare én stor ansigtsfarve. Og så er det, vi begynder at åbne op for den her tidslomme. Så er det begynder at blive interessant. For hvis vi gør det i et spejl, eller overfor nogen, vi sidder og kigger på, så begynder vi at kunne se, hvem de har været tidligere, i et tidligere liv. Og nogen, de vil opleve, at det sker med det samme. Bum, så sidder de og kigger på et helt andet ansigt, som de slet ikke har set før. Måske en hat, eller en ny hage, eller noget skæg, eller et eller andet, måske et helt andet køn, eller måske endda et helt andet væsen. Og det er det, man kan gøre, når man går ind og åbner den her tidslomme. Men de fleste, de vil opleve, at det sker gradvist. Sådan så ansigtet forsvinder, og så kommer der måske lige pludselig en næse frem, man ikke kender. Eller en ny hage, eller en hat, eller et par øjne. Og det må man ikke blive skræmt af, fordi der er ikke noget at være bange for, der er ikke noget farligt i det. Det er kun en måde at træne sit tredje øje, og en måde på at se, hvem man selv har været i et tidligere liv, eller hvem ens ven har været i et tidligere liv. Rigtig, rigtig spændende, faktisk. Og det skal lige siges, det kan også være, der er også chance for, at det ikke er et menneske, I kommer til at sidde og kigge på. For der er jo mange andre væsener i universet, og I har også alle sammen været andet end mennesker på et eller andet tidspunkt. Så hvis I kigger på et væsen, I slet ikke har set før, så skal I heller ikke blive bange. Det er kærlige væsener, ligesom vi er. Og det er jeg selv i en tidligere tid, så der er ingenting at være bange for.
Men jeg skal gøre opmærksom på, at når I så sidder og kigger med det tredje øje, og der begynder at komme en ny hage frem, eller en hat, eller et eller andet, så må I ikke kigge op på hatten. I må ikke kigge ned på hagen, fordi så forsvinder det igen. Så slår I jeres fysiske øjne til igen. Og det er ikke jeres fysiske øjne, der ser det. Det er jeres ikke-fysiske øjne, der ser det. Så det gælder om at træne det op og lære at holde den. Så der begynder at komme en hage frem, et par nye øjne, et par hat og briller, eller hvad det kan være. Og når man holder den længe nok, så sidder man altså og kigger på et helt andet ansigt. Og det er egentlig bare det, der er i det. At man kan gå ind og kigge på, hvem man har været tidligere i tidligere liv, eller andre har været. Og det er som sagt ikke noget at være bange for. Og lige så snart man blinker, eller går væk, så forsvinder det igen, så er vi igen her i det fysiske, og så er der ikke mere i det. Men for hver gang vi gør det, så rykker vi både vores overbevisning, hvilket også gør hele vores sanselighed mere tilgængelig, men vi går også ind og træner vores tredje øje på et niveau, hvor vi virkelig, virkelig rykker vores overbevisning og vores oplevelsesoverbevisning, hvis man kan sige det sådan. Så når man fremtidsmæssigt herfra mediterer, eller måske oplever ånder, hvis det er det man gør, eller energier, eller hvad det kan være, så vil det altså blive noget mere tydeligt, fordi vi har været inde at tage ansvar for at træne vores tredje øje. Og der er det her værktøj altså virkelig, virkelig godt til at gå ind og gøre det. Jeg synes, det er enormt skægt at arbejde med, og det er enormt givende. Og jeg håber, at det er noget, I vil tage til at prøve at lege lidt med. Fordi det må også godt være lidt sjovt. Det behøver ikke at være så alvorligt det hele, og så det hele. Det må også godt være lidt skægt. I må godt hygge jer med det. Og det her, det er altså en af måderne, så synes jeg, hvor man virkelig går ind og hygge sig med det. Og synes, altså opleve det og have det lidt skægt med det. Det er i hvert fald noget, jeg bruger og har brugt meget til at træne mit tredje øje. Og det kan jeg af egen erfaring fortælle, at det er meget, meget givende. Så det håber jeg også, at du vil begynde at lege lidt med og træne lidt på. Så også du kan få ind og træne dit tredje øje. Så det bliver mere brugbart for dig og bliver mere tydeligt. Og på den måde bliver mere håndgribeligt. Men det var egentlig det, jeg havde til dig i dag. Og det håber jeg meget på, at du vil tage til dig. Fordi det kan altså gøre rigtig meget for dig. Og det er som sagt rigtig, rigtig sjovt. Så tak fordi du lyttede med. Jeg håber, du følger med på bloggen igen på mandag. Når Zoe blogger, og igen på torsdag, når jeg blogger igen. Vi er rigtig glade for, at I følger med her.